Du kommer for sent. Ja, jeg nåede ikke bussen. Er du klar til at se nogle rigtig gode og fede Super 16 afgangsfilm? Ja, det er altid fedt. Også selvom det er på en onsdag. Ja, fordi det er gratis, og det kører fra 12 til 24 hele dagen, og man møder mange fede mennesker. Jo! I skal ikke se de der film, de er fucking dårlige. Er det rigtigt? Nej, du skal ikke lytte til ham. Han forstår sig ikke på kunst. Det er sandt. Og jeg har ingen bukser på. Har du din billet? Nej, men jeg har bestilt den via telefon 70 13 12 11. Fuckhovedet. Du skulle have hentet din billet senest den 31. oktober. Hvad så nu? Nu kan du ikke se filmene, men vi kan mødes senere til efterfest på Karrierebar. Jeg er et fuckhoved. Nu kan jeg ikke være med i jeres samtaler. Nu er du helt udenfor, men vi ses bare på Karrierebar i Kødbyen. Ja. Jeg skal finde mig et arbejde. Jeg har for meget tid. Men du er smuk. Tak, og i lige måde. Ej, hvor er her fedt.